Panik. Hjulene på vodnikken drejer rundt. Jeg har simpelthen så meget lyst til at gøre det her. Og så... Bare lyst til at gøre. Vi kan ikke Jeg gemmer mig. Skyd efter ham, jeg drejer til højre. Det ender med en eller anden dør. Det skal Det går nok. Jeg skal have fuld opring. Jeg vil være med at bruge vores fucking skud, din Men vi idiot. skal jo alligevel Ja. sælge den. bare bruge dem. Vi kan ikke bruge dem. Ja. Det kan være, at vi kan få flere penge for at... Fyre! Nej, men Ej. det kan man ikke. Det kan være, at vi kan få flere penge. Har vi penge til, at vi køber en ny? Oh shit, man. Ej, Du ramte Du er altså... Nej! Fucking idiot. Ej, Nikolaj. Du er For sødt en helvede. idiot. Oh my god. Hvor dum kan du flyve? Hvor dum kan du flyve? Hvor dum kan du være? Hvor dum kan du seriøst være, Nikolaj? oh my god. Ej, Vi køber. vi skal have en helikopter. Vi køber en helikopter. Og hvis der er gunner, så skal Nikolaj ikke sidde i den. Selvom der ikke er skud i. Ben er der bare holde det dernede og hvad? Jeg vil ikke blive min ven. Jeg kommer ind til dig, Ben. Jeg synes også, det er synd for dig. Jeg lever aldrig min ven. Jeg lever ikke min homies. Jeg lukker lige. Det eneste, jeg kan sige, det er... Called it. Mosse, jeg kan sige dig, jeg skyder dig, når jeg ser dig. I skulle bare have sagt, at vi ikke skulle bruge dem.